Er den? Det er den. Sådan. Fantastisk at sidde i skyggen. Hvad? Fantastisk at sidde i skyggen. Ja. Så er der lige pludselig et billede på. Ja, præcis. Ej, det er ikke verdens bedste monitor, den der. Ja, det skulle de sgu heller ikke vide. Thank you.
skide godt. Jeg henter lige computeren, så må vi gøre. Ja. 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 Og det kører sgu da meget godt. Det kører. Ja. Den har jeg videre med at få trimmet godt, den her flyver. Ja, det må man sige. Det flyver bedre end nogen af mine. Ja. Oh. Der fik jeg sgu reddet det der ben ud ja, der. Ja, det sidder lidt. Ja. Det er rart at få videolink på, ikke? Jo, det er meget fedt. Det er en fed, rigtig fed detalje, faktisk. Nå, det gør, at vi lige skal tage kameraet af. Ja, slukker jeg bare lige.